Hvad er en kemisk forbindelse? En kemisk forbindelse er, når den molekyle består af to eller flere atomer. En kemisk forbindelse opstår, når to atomer, der ikke har opfyldt plads i det yderste skal, mødes og går sammen. H2O, H, hydrogen, har 1 elektron i den yderste skal, og O, altså oxygen, har 6 elektroner i den yderste skal. Derfor skal der være 2 hydrogenatomer, så hverken H eller O har overskud eller underskud af elektroner. Navngivning af kemiske forbindelser. Hovedreglerne. Hvis en kemisk forbindelse kun består af et grundstof, f.eks. H2, kalder man det blot grundstoffets navn, hydrogen. Hvis grundstoffet består af to forskellige grundstoffer, sættes de to navne sammen med endelsen ID. Hvis en kemisk forbindelse består af et metal og et ikke-metal, nævnes metallet altid først. F.eks. en kemisk forbindelse mellem natrium og klor til natriumklorid. Hvis et stof består af to ikke-metaller, nævnes man dem efter denne rækkefølge. Som du kan se i PowerPointen. Er der flere af et stof tilføjes der altid en forstavelse, som du kan se i tabellen. Nogle grundstoffer forkortes for at gøre udtastelsen nemmere. For eksempel forkortes oxygen ID til oxid, mens sulfur ID ændres til sulfid. For eksempel CO2, carbondioxid eller kuldioxid, og CO hedder carbonmonoxid eller kulmonoxid, og FeS hedder jernsulfid eller ferrosulfid.